hun til vores lejlighed i Shanghai. Her har vi en daglig stue. Ja, så har vi en fantastisk udsigt her. Jeg tør ikke over den hjælp. Varmt derude. Ja, hun har tid til at gå over. Men... Vil du gerne indenfor? Ja. Kom og se os. Lad os have. Det er over bagved. Der er en hvid munk. Jau. Jau helt rundt om. Lige frem der er soveværelset. Stor fjernsyn. Og så... Riverview. Så, lad os gå ud. Safety box. Fantastisk. Vildt bil, hvad det er. Så er der lige noget i skuffen også. Bade. Og så sådan her. Hun rører mig rundt i en aflang kop.
Ja, wat kom je dan?